faldt til på at lege alene. Lige med det samme ned fra tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Og det er vigtigt, at I husker det. Nu skal Louis og Bølle ud og gå. En tur. Så nu ved I det.